Thomas Delaney, første træningsdag. Hvordan synes du, den er gået? Fint, stille og roligt. Vi har ikke været på banen i lang tid. Og der er en masse nye mennesker at sige hej til, så det er en god dag. Der er rigtig mange mennesker, og der kommer endda flere til. Stefan Andersen og Hyggelig og de andre, de kommer snart. Hvordan er det, at der lige pludselig er så mange nye? Jamen, jeg har været med en del gange i nogle opstarter her. Jeg vil sige, uden at være helt sikker, så tror jeg, det er første gang, vi har haft så mange. Og det er selvfølgelig en udfordring også, ikke? Men masser af nyt blod, og det lader til at være nogle gode spillere, så jeg glæder mig til at se hvad de kan. Men er det en fordel, at FCK er så aggressiv på markedet, og stort set allerede har truppen klar nu til første træningsdag, modsat for eksempel andre klubber, som bliver nødt til at vente? Ja, nu kender jeg jo ikke planen for, hvem der skal hentes yderligere, hvis der skal, og hvordan. Men det er der ingen tvivl om, at hvis vi har nogenlunde klar trup fra dag i dag, så er det at foretrække, at vi kan begynde at ligesom lære hinanden bedre at kende. Fordi der kommer selvfølgelig også nye spillere. Vi har nogen fra Sydamerika, der aldrig har været i Europa, og der er lidt, der skal læres at kendes til. Så selvfølgelig, jo længere tid vi har, jo bedre. Og hvad med dig og udlandet? Jeg spiller i FCK, og jeg har forlænget for nylig, så det her er. Men på sigt vil du selvfølgelig gerne ud og prøve talentet af. Ja, men selvfølgelig, hvis det rigtige kommer, så måske en dag, men jeg har lige forlænget, og jeg er glad for at være her. Og som jeg sagde, det er forlænget, der er mere, jeg stadig kan opnå her, og det blev ikke opnået sidste sæson, kan jeg roligt sige. Så hvad skal der så ske i den her sæson? Jamen, jeg skal have min plads tilbage. Jeg har været lidt ude, og det er selvfølgelig ikke noget, der behager, så jeg vil gerne tilbage på min plads centralt med. Jeg har allerede set, at inden for Ekstrabladet allerede har sagt, at I er kæmpe guldfavoritter. Sådan er det jo nogle gange i medierne, når I køber så kraftigt ind. Hvad synes du selv? Skal FCK vinde mesterskabet? Jamen, vi skal vinde mesterskabet hver år, og det er også vores målsigt i år. Og sidste år var en skuffelse, og det sker jo. Men det vil igen være vores målsætning at blive danske mester.